Hej alle sammen, og velkommen til endnu en video på min kanal. Det er lidt tid siden, jeg sidst har lavet videoer, men der er faktisk en super simpel grund til, at jeg ikke har lavet videoer, og det er fordi, jeg har solgt min kamera. Hvorfor har jeg så solgt det, og hvorfor har jeg sat det kamera, jeg sidder og optager med nu til salg? Det har jeg gjort, fordi jeg har lavet en opgradering. Jeg har været ude og skaffe mig den her. En Canon EOS R. Det skulle være en af de bedste kameraer i branchen lige pt. Her i kassen ligger der et kamera til ca. 17.000 kroner. Så ligger der et objektiv til ca. 5.500 kroner. Og så er der nogle ting med til kameraet også. Jeg har ikke fået lov at kigge i den her nu. Jeg er lige kommet hjem fra arbejde og er lige nede og hente den. Men jeg tænker, at vi skal have unboxet det her kamera, og ja, det skal bare filmes. Så lad os komme i gang. På bagsiden der står der nogle ting. På siden der er billedet af kameraet og linsen og sådan en adapter, som er med. Bum. Det første, jeg lige bider mærke i, det er, at der er sådan nogle puder her. Og dem kan vi lige smide væk her med det samme. Så ligger der en kasse her. Og jeg tror, det er kameraet faktisk, hvis jeg kan få det op her. Så er der en adapter, og den er der. I den her kasse, der ligger kameraet og objektivet, så skal vi bare pakke den op, fordi jeg kan glæde mig faktisk ret meget til at se det. Og her ligger sådan et stykke papir, hvor der står kort med produktet serienummer. Det er serienummer, der står der på. Det skal I ikke lige se, så ligger vi lige væk. Så ligger der en brugsanvisning. Så er der en lader til batteriet. Der er et batteri, tror jeg. Og så er der en ledning til, jeg tror det er noget laderværk. Og noget mere laderværk, ledning, halløj. Nu bliver det spændende, for nu skal vi have objektivet op og kameraet op. Men ja, der ligger lige sådan en ting her til mod sollys. Og så ligger der sådan en lille pose her til, jeg tror det er til objektivet. Hvilket egentlig er lækkert nok, sådan at det ikke bliver støvet til og sådan noget. Så er der en rem, en Canon-rem, EOS R, som vi også lige lægger her. Vi starter med kameraet. Det er den her. Så den tænker jeg bare, at vi stille og roligt pakker op her. Wow, det føles lækkert. Det vejer ikke ret meget i forhold til størrelsen. Jeg tror faktisk, det vejer mindre end det, jeg sidder og optager lige nu. Her har vi i hvert fald kameraet, Canon EOS R, og ja, det føles mega lækkert, og det ligger bare mega godt i min hånd allerede nu, kan jeg mærke, så det er sindssygt godt førstehandsindtryk, kan få lov at stå her. Jeg pakker objektivet op her, og skal lige tjekke, der er ikke mere i, så kan vi også smide den her kasse herover. Objektivet, det er den her store fanden her. Et virkelig, virkelig lækker objektiv, bare sådan med at sidde med i hånden her. Det er et virkelig flot objektiv. Det har en mega fed sølvkant her rundt om. Objektivet her, det koster ca. 5-6.000 kroner. Og så sammen med kameraet, så bliver det jo en 23.000 eller sådan noget. Det næste, vi skal pakke op, det er den her adapter her til kameraet. Og det gør simpelthen, at jeg kan sætte EF-objektiver på, så jeg ikke skal tage ud og købe nye objektiver hele tiden, fordi objektiverne til det her kamera, det er bare lige det dyre i forhold til, hvis jeg skulle ud og have EF-linser, altså EF-objektiver på. Også hvis du har haft et kamera, der kørt med EF-linser, så skal du ikke tage ud og købe nye linser til det hele, så kan du egentlig bare sætte dem på kameraet her, og så fungerer det lige så godt. Og også pakke ind i alt muligt plastik her. Adapteren den ligger nede i sådan en fin lille taske her, hvilket egentlig er smart. Det her det er simpelthen casen til min linse. Hvis jeg nu skulle ud og have flere linser nu her end længe, så kan jeg putte min linse i her. Bum! Og så er den beskyttet fra støv og alle sådan nogle ting, fordi så kan man lige gøre sådan der. Det her, det er kameraet, objektivet, adapter, solskærmen, halløj, og hvad hedder det, en rem. Som sagt, så er jeg ved at give 23.000, næsten 24.000 for det her sæt. Grunden til kameraet, det er så dyrt, det er simpelthen fordi, at den har nogle vanvittige, den tager nogle vanvittige videoer. Tager 4K-videoer, den tager nogle sindssygt gode billeder. Så det er et kvalitetskamera, jeg har købt mig her, og det er jeg lige nu virkelig glad for, og jeg bliver nok også sindssygt glad for det. Så ja,
Men det her, det var simpelthen en unboxing, og jeg kommer til at lave en video mere med det her kamera, hvor jeg prøver det. Både til billeder, men også videomæssigt. Og prøve de forskellige funktioner og alle sådan ting. Så ja, se frem til den video, og så ses vi bare igen i næste video. Men jeg håber, I kunne lide videoen. Hvis I kunne lide, så smid et like, gå ned og subscribe, og følg min Instagram. Det hele står også nede i beskrivelsen her, men ellers står det lige herude siden skærmen. Så tak fordi du så med. Vi ses. Hej.